Jeg er ude at løbe, og nu er jeg til et online kursus om antidoping. Der er pause lige nu, og planen resten af dagen er, at jeg skal færdiggøre det her kursus, så skal jeg ud og ro med min lillebror. Så skal Katrine og jeg, vi skal skyde en reklame for vores hvilesesring. Så det bliver spændende, og så skal jeg vægttræne bagefter, og så skal jeg slappe af med Katrine efter det. Så det var bare lige en lille opdatering for, hvordan dagen kommer til at se ud. Louise, du har et spørgsmål, som vi ikke fik lige før. Nu har jeg været til online-kursus. Nu skal jeg bare lige have noget at spise og drikke, inden at jeg skal til træning, hvor jeg skal ned og ro sammen med Jeppe. Du vil ikke filme mig, når man er hård sådan her? Så tager jeg en kasket på. Jeg har været til ribber. Cap. Kan vi lige... hvad skal vi ro? Vi skal ro... Jeg har glemt det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal ro. Oh my god. Silas, skal du huske det? 120-30. Vi skal ro 120-30. Så skal vi ro 30 sekunder. Så skal vi ro 90. Nej. Præcis. There you go. I could not remember. 120-30, 90-30. Nej, 120, 30, 90, 60, 30. Ikke? 8 gange. Og så 6 gange 30, 90. We go with the European champion. Flot. Åh. Første gang til det, Jeg aner ikke, hvad han så siger. man så god til at komme frem med sin båd. Nå, på grej. Nå. Klar på. 3, 2, 1, hep. For ham, lige til venstre for ham. Inde bag døren, der var en, der sidder og skider. Det er ordentligt, så venter vi på, at de er færdige med at skide. Klar. 3, 2, 1, hep. Kan vi lige få en kommentar? Jeg har en røv. Silas, hvordan synes du, det gik? Det gik godt.
Sådan har prøvet at se her. Ikke? Hvor man så viser, fordi så bliver det sådan ligesom en film fra man starter ud til... Nu kommer I med. Det er sikkert også 4K og alt muligt. Det, jo, det kan lave 5,1 eller andet K, tror jeg. Hold nu, Karen. Ja. Ro på, Andreas. Så kunne det jo godt være. Kan du... Det er min favoritsnack. Det var godt, at du sagde det. Det var virkelig at se. Hvor pænt. Må jeg lige få det her i posen? Ja da. Vil du ind og se det der brune sæt derinde? Eller er det lige meget? De er bare gode. Jeg synes, det er fedt, hvis vi bytter sig. Hvor skal jeg ringe på? Yes, tilbage nede i Kjærklubben nu. Vi fik lavet reklamen og købt lidt ind, og nu skal jeg ind og vægttræne. Fuck it, jeg må bare så komme i gang og lave noget. Det skal bare... Den optager vi også nu. Oh man. Så You're not missing out. okay. Og ryg og biceps. Men jeg ved faktisk ikke, hvornår... Ja, jeg har det også sådan selv sådan. Jeg tror, det er... Okay, jeg er fucking ligeglad nu, ikke? Det var en dag, for eksempel. Ja. Så råder han jo ikke godt. Der er ikke nogen, der ved, hvad det er, du har lavet. Jo, jeg har pausen på 6 på minutter på 0,000. Nå. Går du på knæ for mig igen? Mm. Det var dejligt.